Så sidder jeg lige lidt her, og er på mit arbejde. Senere så skal jeg... på lørdag så er det krammermarked ude i Roskilde. Så vi ses på lørdag ude i Roskilde. Så nu kan man godt se, at jeg er taget ud på arbejdet her. Det er så rummet her. Det her, de sidder og spiller PlayStation nogle gange om eftermiddagen. Så det er dejligt. Hvis I har tænkt jer at møde mig på markedet lørdag og søndag, så skal I skrive til min mail på, hvor mange I kommer for at møde mig. Det er på min mail, christensen30@icloud.com. Yes. Så hvis I har tænkt jer at møde mig på krammermarkedet på lørdag og på søndag, vi ses. Til en selfie og kram. Ja, jeg sidder lige nu i min gruppe lige nu, og ja, sidder lidt her i sofaen. Jeg har sådan en dernede, så det er rigtig godt, man hygger sig. Hvis I har tænkt jer at møde mig på markedet her på lørdag og på søndag, så skal I skrive til mig først på, hvor mange I er, og på, hvor mange I kommer. Og så ses vi bare på Roskilde Krammermarked, Musik og Krammermarked på lørdag og på søndag. Vi ses.